Ja, hvad er klokken? Det kan man se på, på lommeure. Der har jeg taget lige et par stykker med her. Der er et lommeure her fra Friedrich Wilhelm Oldenburg. Og det er meget patriotisk. Der står her Weltkrieg 1914-15 med en flot tysk ørn og et jernkors her bagpå. Og så står der jo så det stolte slogan, Gott mit uns, Gud er på vores side. Det stod der også på de tyske soldaters bæltespinde. Som sagt, så det ikke tilhørt Friedrich Wilhelm Oldenburg. Man næsten hører på navnet, at han nok hører til på blandt de tysksindede. Friedrich Wilhelm er jo kongelige navne. Han er født i 1897 i Løgumkloster. Og han blev indkaldt under 1. verdenskrig og deltog så i den. Og han har jo så anskaffet det her ur. Han arbejdede kortvarigt ved DSB, eller ved banen, og der er sagt den tyske Reichsbahn før 1920. Og da så Løgumkloster blev en del af kongeriget i Danmark, efter 1920 fik han valget, om han ville fortsætte som jernbanemand hos DSB, eller om han hellere ville blive ved den tyske jernbane. Og han valgte så det sidste og flyttede til Husum, hvor han så arbejdede ved banen i Husum. Og det var et klogt valg, det skal jeg ikke dømme om, men han blev indkaldt igen til 2. verdenskrig, og måtte altså være soldat 2 gange. Der er flere lommeure, og nogle af de mest kendte er jo måske de her lommeure, som de faderløse børn fik til konfirmation efter genforeningen. Det var den sønderjyske fond, der egentlig var stiftet til at skaffe Sønderjylland nye kirkeklokker, i stedet for dem, der var blevet smeltet om. Det kan vi måske vende tilbage til i en anden video, men i dag skal det så handle om de her lommeure. Vi prøver at se på bagsiden. Der er de to slesvigske løver, hvor der står den sønderjyske fond, og så står der så også til minde om din fader. De kan lukkes op. Det kan jeg ikke med de her handsker på. Men børn, hvis fædre var faldet i 1. verdenskrig, kunne få sådan et konfirmationsur. Og vi har ganske mange, eller i hvert fald en hel del, i samlingerne. Der findes rigtig mange ude privat endnu, fordi det er jo sådan et håndgribeligt minde om, at tabslægten har lidt i 1. verdenskrig. Det her har tilhørt Carl Christoffer Mortensen, som var født i 1907. Nu er de her videoer sådan skudt lidt fra hoften, så jeg har ikke helt researchet på, hvornår hans far egentlig faldt, men i hvert fald har han jo været en ganske ung dreng, da hans far faldt, og så har han så fået det her, da han blev konfirmeret de her 13-14 år senere, altså 1921 formentlig. Det her, det er drengemodellen. Og det er jo et lommeur, som er meningen, man skal bære i en vest, i en urkæde, som hører til her. Den fås også i en pigemodel. Det er et mindre ur. Vi kan lige prøve at zoome lidt ind på det. Det ellers er det i øvrigt identisk, den sønderjyske fond. Der står også til minde om din fader. Og det var så meningen, at pigerne, de gik jo ikke med lommeur, de gik jo ikke med vest og den slags. Så de kunne så bære det for eksempel i en kæde om halsen. Det her er så lavet om til armbåndsur. Der er simpelthen blevet løjet nogle bøjler på, så man kan bære det som armbåndsur i stedet for. Det er jo hjerteskærende historie, der ligger bag de her uger, ikke? Fordi jamen, det er børn, som har mistet deres far endnu før konfirmationsalderen. Vi har lige en enkelt ting mere med, jeg lige vil vise, når vi nu snakker om ure. Fordi der er også vedhæng til lommeure. Vi har forskellige vedhæng til lommeure, sådan smykker. Og de her har tilhørt Heinrich Reese. Han blev såret 3 gange under 1. verdenskrig, og 2 gange blev der opereret projektiler ud af ham. Og dem fik han sat en lille øsken i. Der er en her. Og der er en her. Og så kunne man så bære
de her to projektiler i sin urkæde. Og det kan jo forekomme måske en smule makabert, men det er jo også en tegn på, at man har været med i krigen, man har været såret, man har overlevet. Vi har en anden urkæde, som jeg endnu ikke har fundet i samlingerne, som har tilhørt en Hartung, som var han var artillerist i første verdenskrig. Han blev også såret adskillige gange. Han var betjent for SIS, altså den internationale kommission, i afstemningstiden, og så blev han politisk betjent i højre efter genforeningen. Han har også en urkæde med projektiler og granatsplinter, som er blevet opereret ud af ham. Og i hans tilfælde, han var sådan lidt en hårdkogt type, så jeg tror også, han har båret de her tegn på, at han har været med i krig med stolthed. Og i den position, han var som meget dansksindet betjent i den ret tysksindede by, har han jo også ligesom kunne vise, at altså, han var ikke sådan lige blevet skier med. Han havde med, hvor det virkelig galt, så han stak ikke op for bollemælk.